det er så vildt, det er vores sidste skoledag. Ej, tror du folk har glemt det? Vil vi lukke sige det i alle kalder? Ja, skal jeg bare gøre det? Ja, gør det. Jeg skal gøre det. Ja. Så vildt. Ja, det er altså. Dorine, må jeg gerne lige sige noget? Ja, bare gør det. Så guys, det sidste skoledag. Vi er snart færdige, og det har taget tid det her. Og Lasse har fortalt os, at vi skal være parat. Men alligevel får vi is hver time. Og hvis du vil have et kram, skal du ikke regne med, Elisabeth vil give et even Bradels. Vi magter ikke at have tysk i dag. Vi sagde guten tak, løb væk og stak af. Og Saga troede hoppapir, de havde kemi. Men hun skrev, og nu er det forbi. I kommer til at savne os. UAV er mega top. De siger, vi er dovne, vi giver ikke en fuck. I kommer til at savne os. Pelle havde 11 hos. I 6. klasse vandt vi skole-OL. Det var mega flot. Svend er fra Sverige, og vi er fra København. Og de har været dukse siden lang tid før, at de kunne Adams navn. James er cykelløb, for der græs i Ramachan. Og i set det kom, blev vi alle sammen bortvist på Bornholm. Scarlet, Vilna, alle kalder dem for Mi og Fi. Og Beth Pjekker fra hver biologi. Og Ralle, siger vi har haft test i dag. Men det er løgn, vi vil bare slappe af. I kommer til at savne os. UAV er mega top. Vi får alle lært på skolen til at sige op. I kommer til at savne os. Regn spiller rock. Vi havde slik, men vi nåede ikke at spise det, før at Christian kom. Han kom. Vi havde slik, men vi nåede ikke at spise det, før at Christian kom. Lig med ax plus b. Hvilke er variabler, og hvilke er konstanter? Lasse, jeg overgår ikke mere. Skal vi virkelig lave noget? Nej, det gider jeg faktisk ikke. Bare gå ind i den. Så vil vi ind i det 2. Vinder vi om, eller lad du os blive her. Vi vil have begge, vi har haft en lang dag, ja. Agnete og Julia, de sidder altså griner. Elisabeth, ja, hun gider ikke mere. Alle ved, at vi er nummer 1. Vi er alle sammen lærernes favorit, ja. Det giver os fri, selvom den er 15:15. Vilma, hun kommer sent ind ad døren, og Adam kommer senere. Scarlet flyver væk med sine nipper, og Hector sidder og spiller. Grej, han løber rundt og flipper, og efter hun tager noter i din med Lasse på. Tommy, vi vil ind i det 2, for vi savner dengang vi ikke var faldet. Kammerater rundt med sudsko, så vi er fra Italien, ikke fra Spanien. Nej, jeg hopper ned i en pool. Isa, hun hader bare skole.